Mens Tina Nedergaard kom med en ordentlig op de danske skoleelever for ikke at være dygtige nok til at læse og regne, så kniber det lidt med hovedregningen hos undervisningsministeren selv. Hvis man sidder 15 elever i en klasse og 16 i klassen ved siden af, så er det faktisk to lærere til rådighed, fordi alt 33 elever må det så være. Hvis man så har to elever, Tina Nedergaard skulle til PISA-rapportens fremlæggelse svare på, hvordan man sikrer fagligheden, hvis der ikke er loft over, hvor mange elever der må være i klasserne. Og her viste undervisningsministeren så sin helt egen form for matematisk logik. Hvis man bor i Vestjylland,